Dette er Kims computer, som var en rigtig computer engang, men nu så faldt den ud af vinduet. Og nu er vi tæveløs på den, ikke op? Og det er Lukas, der snakker. Samme gang! Holy shit! Det har jeg gjort, det her. Pas på! Fuck, send mig over, Kim. Og nu skal I så det her, se det her blive ødelagt. Bagefter så går vi back til det der igen. Kig! Lukas! Lukas! Det er jo kæmpe. Lukas! Lukas, prøv at se det her. Jeg smadrer batterierne. Og se, jeg ødelagde batterierne. Jeg har selv engang ødelagt selve mig nu. Ja, man. Det er ikke kommet. Okay, nu stopper vi, mand. Sådan her. 2 sekunder, prøv at finde på mic'en. Fuck. Det er så let. Jeg tror lige bare få mig til at glide. Fuck. Nej, det klarer sig lige meget. Prøv at kigge. Prøv at følge. Og du må ikke kaste det derind mod. Jo, kom nu. Det er faktisk forbudt. Kom nu. Nej, jeg så bliver det fyret. Okay, jeg kommer ikke til at gøre den her hammer. Okay. Kim, kom. Hvad? Okay. Ja.